frispark. Ja, det gør der. Så den kan vi godt kalde tilbage igen. Dix. Jeg synes, han har været... Den får ikke lov til at stå, den her. Der er ikke meget teknisk uheld over det var det alligevel, hva'? Ja, den er også markeret nu offsiden. Så også den er ganske deroppe. Der er ikke så meget at komme efter. Er der offside, så er der offside, ikke? Og den her, der var der til at få øje på, synes jeg også. Dix får slet ikke støtten væk. Bankoto tilbage til Kirkegaard. Men er en god mulighed faktisk. Han havde pladsen, Lauritsen. Så var der igen. Ja, ved du hvad? Det er godt! Høj! Løftet, den har han slet ikke styr på. Prøv at se igen her. Han er simpelthen kommet for langt ud. Fuldstændig. Inden kan de komme til en afslutning. Det kniber det lidt med. Så skal der sparkes. Ej, hvor de nipser. Og det spark ud. Det er ganske udmærket af... Og se nu tilfreds Thomas Delaney, som vil have, de skal sparke bolden ud. Ja, Månsgaard Kirkegaard. Barry. Også plads til at sparke på det lange hjørne. Han giver et hjørnespark. Nathan Trotz. Det siger også noget om hans løbekapacitet. Klarsson gør det samme. Bliver taklet. Ja, og hvad gør han, Frederiksen? Da han kaster sig ned i ham, Vejle-spilleren, så glider han ind i Claesson bagefter. Ja. Det er jo lidt interessant, fordi han har den